Vi er tilbage her i studiet, og vi skal have afviklet vores Tekken 6 upper bracket finale. Og upper bracket finalen vil sige, at ham, der vinder den her, ryger faktisk i the grand finale med et lille forspring, nemlig 1 point. Og til at hjælpe mig med det, der har jeg bedt min gode ven her, Christoffer, om at komme ind og sige lidt om ChiliHouse.dk har direkte import fra USA og Mexico af barbecue-saucer, hot saucer, chilipuréer, chipotle, røget chili, chilipulver, tørret chili, syltet chili, chiliforklæder, chiliskjorter, fra det mildeste til det vildeste. ChiliHouse leverandører af små producenter med fokus på kvalitet og håndværk. Mange af producenterne har vundet priser i USA ved diverse barbecue-shows og hotfood-messer. Få en chiliskjorte som Mexjac på ChiliHouse.dk. Sæt ekstra krydderi på din tilværelse. Køb en DK4 tilbudspakke på ChiliHouse.dk. Kun 249 kroner. Du sparer 69 kroner. ChiliHouse, den fantastiske chilibutik. Vi er tilbage her i studiet, og vi skal have afviklet vores Tekken 6 upper bracket finale. Og upper bracket finalen vil sige, at ham, der vinder den her, ryger faktisk i the grand finale med et lille forspring, nemlig 1 point. Og til at hjælpe mig med det, der har jeg bedt min gode ven her, Christoffer, om at komme ind og sige lidt om Tekken. Og Christoffer, hvad har du af Tekken-baggrund? Jamen, jeg begyndte at spille Tekken her for 2,5 år siden, og så har jeg mere eller mindre droppet alle andre spil for at dedikere min tid til det her. Nej, hvor fedt, men du var jo faktisk også med i den her konkurrence. Hvornår røg du ud? Jeg røg ud i min 3. kamp til Adnan, som vist også er med i semifinalerne. Okay, men så er det jo ikke helt slemt at ryge ud til en spiller af den kaliber. Nej, men vi skal jo til at i gang, Christoffer, og jeg synes, vi skal springe direkte til der, hvor at spillerne vælger, hvem de skal spille. Og her til venstre, der ser vi så en spiller, der hedder Ninino, og du havde også en lille historie om, hvorfor han hed det. Ja, han har så valgt at kalde sig selv for Ninino i respekt for en af verdens bedste Brian-spillere, som så er hans main character. Okay, fedt. Ninino betyder lille Brian, eller lille Ni, så han er vores bud på Ni. Okay, og på højre side, der har vi så en anden spiller, der hedder DK Thompson. Ham har vi her. Og hvad kan du sige om ham? Jamen, DK Thompson er relativt ny til den offline Tekken-scene her i DK, men han er en habil online-spiller, og det her det er så hans første offline-event. Okay, og offline vil sige, at man rent faktisk spiller et sted, og ikke bare på nettet? Ja, fordi på nettet der er der alt for store lag-inputs, så det er ikke rigtig det samme spil som offline. Okay, men vi er altså online her i studiet, i hvert fald i en eller anden forstand, og vi skal nu videre til, hvor de vælger deres heroes. Og Christoffer, du må jo hjælpe mig lidt her med hvem det er, de vælger, og hvad betydning det har. Du sagde noget til mig før om noget med nogle tier. Ja, det er ligesom en rangliste, der bruges til at klassificere overordnet de fleste Tekken-characters. Det er top tier, low tier, mid tier. Mark, han spiller så med det, der karakteriseres som en top tier. Det vil sige, at han har et meget large arsenal af tools at disposal, hvorimod Lily er upper mid tier, så vidt jeg husker. Okay, men det handler jo bare om, hvem der er bedst til at styre den her karakter. Men nu er vi altså i gang. Yes. Og hvad kan du sige om kampen her? Jamen, i kampen her, der kan vi tydeligt se, at Ninino, han ligger hårdt ud med noget meget vild pressure. Hans movement overstiger helt sikkert DK Thompson, og der fanger han lige på et low crush, tager ham til væggen. Og så er han død. Og det var faktisk første runde af Tekken her. Nu kommer vi direkte videre til anden runde. Jeg har lige et billede af DK Thompson. De ser jo meget koncentreret ud, de kære herrer her. Det kræver også meget koncentration. Jeps. Du kan tydeligt se, at DK Thompson, han ved godt, at Ninino, han er lidt over hans skillniveau, som han forsøger ihærdigt, men Ninino, han dominerer det meste af spillet, som du også blandt andet kan se på hans movement. Ja. Han misser væggen. Men nu får han altså også lige nogle hug her igen, Ninino. Han misser break. Guaranteed juggle. Whiffer. Og så står den faktisk allerede i det. DK Thompson fanger ham på et counterhit. Tager ham over til væggen. Giver ham okay mix-up. Det er altså noget af en combo, vi er ude i her. Fanger på et counterhit. Får ham op i en juggle. Misser sit taunt due. Begge spillere prøver at turtle lidt. Føle hinanden lidt af. Den kender han godt. Altså, de skal jo reagere sindssygt hurtigt for at counter hinandens movement her. Det her, det er det spil med, mest avancerede inputs af alle fighting-spil, der er lige en PC. Okay. Hold da op. Og nu ser vi altså herovre, at DK Thompson... DK Thompson, han er elite. Ja.
Lad os se, hvad Mark han har tænkt sig at gøre ved det. Han lægger noget hard pressure på ham. Så får han sin launch. Tager ham til væggen. Bound. Giver ham taunt mix-up. Går efter guaranteed damage. Holder pressure. Breaker. Og Punisher. D.K. Thompson finder sig ikke i det. Han vil ikke ned. Han vil ikke ned. Han går efter det her. Det er hans første offline arrangement. Han vil have den. Og nu står den faktisk allerede 2-2. Rigtig god start her. Nice juggle. Tager ham til væggen. Okay igen. Misser. Presser hinanden. Kan ikke få det counterhit, han gerne vil have. Får den alligevel. For en Bloodwood trap. For en perfect på Nino. 1-0 til D.K. Thompson. Det var jo han tog slet ikke noget skade der overhovedet. Overhovedet ikke. Altså mine penge, de havde helt klart været på Nino fra starten af, så det kom som noget om det overraskelse, han præsterede på en perfect. Så vi kan roligt sige rigtig flot spil af D.K. Thompson. Uden tvivl. Men han er altså sur nu. Nu vil han fandme, nu skal han ned med nakken. Mark, han vil have det her. Tager ham til væk igen. Går op til taunt mix-up. Taunt. Guaranteed. Nej, det er afbrudt. Han holder den pressure. Det sidste, du vil have i Tekken, det er en Brian-spiller, der holder dig op af den væg. Fordi når han først begynder at taunt, som er det der mærkelige movement, du ser ham lave en gang imellem, mens han skal stille, det er noget af det værste, han kan gøre. Hvis den rammer, så depending on your skill level, så kan han få en gratis juggle, som mere eller mindre dræber dig. Okay. Det er altså svært at komme ud af sådan en, når han først er inde på livet. Det er rigtig svært, når han først er inde på livet. D.K. Thompson tager den hjem. 1-1. Så altså Nino, han ligger hårdt ud, kan man se. Han ligger rigtig hårdt ud. Han går op til det taunt mix-up der igen. Nej, tager Snake's Edge. Falder for en gammel mormor. Falder for en gammel mormor? Ja, det er et synonym for et low sweep, som er seeable. Det vil sige, at den kan du godt tage på reaktion, hvis du er hurtigt nok. Nå, okay. Og så får han ham lige på et low crash. Sådan. Nino, han vil have den her sejr her. Det er der ingen tvivl om. Ja, han går ikke ned uden kamp, det er helt sikkert. Men lad os se, hvem der brænder mest på det. Han holder det pressure op ad væggen. Han vil ikke væk derfra. Punisher ham. Mark kan ikke komme til. Breaker ikke sit throw. Der kommer altså godt hen ind. Breaker heller ikke det throw. Så bliver han ramt af en gammel mormor igen. Jamen, det der med den gamle mormor, den er helt gal. Det kan jeg godt se. Nej. Final round. Nu er det altså spændende her. Det her. Damer og herrer. For en launch. Random hopkick. Tager ham til væggen. Bound ender til Oki. Nej, ikke en Oki. Relaunch. Fuck. Bliver det en ny perfect? Det blev en perfect. 2-0 til D.K. Thompson. Jeg kan nemt sige, at der er ingen, der vil have sat sig penge på det her. Det vil ske. Det er helt ufatteligt. Der er ingen, der har regnet med. Jamen, jeg kan godt fornemme, at D.K. Thompson, han er altså ikke kommet her for at tabe. Nej, det er han godt nok ikke. Tager ham til væggen. Kommer Nino ud med sit A-game. Vil have den perfect tilbage, misser den. Ryger op i en juggle. Tager ham til væggen. Round 2. Fight. Han bliver ramt af den gang på gang. Men Nino må jo også have rigtig meget at miste, hvis han taber til D.K. Thompson i det her tilfælde. Det har han helt sikkert. Der er en masse pres. Nej. Så kan han ikke selv tage de gamle mormor, men det gør D.K. Thompson. Han er meget nervøs lige nu. Lad os se, om D.K. Thompson har hypet ham nok ud af den til at tage en sejr hjem. For et random hop igen. Tager ham til væggen. Bound. Max damage, ikke noget okay. Går efter et low. Se, Nino gerne vil have ham presset op ad væggen. Det er der, hvor han er stærkest. Se, nu tager han ham til væggen. Og nu sker der det, som der ikke må ske for det der. Ja. Det var et taunt, der ramte ham efter han rullede til siden, så er det hele garanteret. Det kan jeg godt se. Det er ret dødbringende alligevel. Det er utroligt dødbringende, og Mark er en af de bedste i Europa til London. Det er et af de sværeste input til spillet. Okay. D.K. Thompson tager mormoren. Finder sig ikke noget af det fra Mark af.
Og han throwbreaker. Og han får sit wall splat. Re-wall splat. Går op for sit taunt mix-up igen. Misser. Så tager han en ny mormor. 3 gange i streg. Oj. Ej, nej. Nino er utrolig presset lige nu. Det er hans ære, det går ud over. Hey, det kan jeg jo godt forestille mig. Det er ikke bare Korea-turen, det er også æren i hele Tekken-scenen, der går ud over lige der. Jeg kan godt fornemme ham her, Nino der. Han har altså en vis mængde gamer-cred her. Det har han godt nok. Jeg vil ærligt sige, at han er nok vores bedste spiller her i DK. Okay. Så det er ufatteligt godt. Så får han den. Lad os se, om han kan tage den hjem. Nej, han misser. Han er ude, og han er helt knust. Nej. Men altså en stor sejr til DK Thomsen, som virkelig har bevist sit værd i den her konkurrence, må man sige, og slået en af de åbenbart bedste spillere her i Danmark. Ja, det er en helt utrolig præstation fra DK Thomsen af. Det kan jeg roligt sige, at der ikke var nogen her, der havde regnet med. Nej, men så er den her turnering jo fuld af overraskelser, og så skal vi jo videre og have afgjort, kunne jeg forestille mig, en lower bracket, så vi lige kan se, hvem der skal være den anden deltager i The Grand Final og om turen til Korea. Yes. Så vi vender tilbage med de 2 andre spillere lige om et øjeblik. Jeg sidder her sammen med Christoffer, og Christoffer, hvad skal vi til nu? Mark han er lige blevet smidt ned i lower bracket fra winners bracket, så nu skal de til at compete om, hvem af dem, der kommer op i finalerne. Og lige et hurtigt spørgsmål til, vi havde en kamp før mellem Nino og DK Thomsen. Og DK Thomsen, ja. Men altså, Nino, han er jo så røget ned i losers bracket. Yes, okay. Og han skal så dyste nu mod Mr. Moist. Yes, som også røg ned i losers bracket, men så har kæmpet sig op igennem hele bracketen. Okay, så det vil sige, at ham, der vinder nu, han ryger simpelthen. Han ryger helt ud, og den næste har stadig en chance for at vinde hele turneringen. Okay, jamen så synes jeg bare, at vi skal gå videre, og så skal vi se, hvad de 2 spillere vælger af karakterer. Yes, og igen, Christoffer, altså, du må meget gerne sige, hvad har det her betydning med de karakterer, de vælger nu? Jamen, det er jo det, jeg var i gang med før med tier, yes, som bare betyder rangliste. Det vil sige, at Mark han har taget sin Brian igen, som er top tier i det her game her, og Kasper har taget det, der er en mid tier i gamet. Okay. Og de her 2 spillere har haft utrolig mange kampe imod hinanden over tidens løb, så det bliver spændende at se, hvad der sker. Yes. Mark spiller lidt mere defensivt, ikke så meget tonic, som var i gang i før. Moist får en launch. Misser bound. Ikke noget greb. Altså, hvad vil det sige, når han laver sådan en launch? En launch, det er det, der smider dem op i luften til at juggle den. Som er det der. Okay. Det er en juggle. Og det er et wall splat. Og så misser han sin bound. Hopkick. Færdig. Og det var altså en 1-0 til Mr. Moist. Yes, og du kan se, at Nino, han er ikke spor glad lige nu. Nej. Det var jo et stort nederlag for ham, der er en utrolig stort nederlag, som han højst sandsynligt kommer til at høre for et stykke tid. Får sin launch. Misser væggen. Og nu kunne man kunne godt sige, at han havde rimelig meget taget på den sidste runde der, ikke? Det havde han helt sikkert, selvom han mistede sin juggle. Ja, okay. Men du kan også godt se, at Nino han er lidt mere presset, end han normalt plejer at være efter det store nederlag mod DK Thomsen før. Ja. Og det vil Mr. Moist se, om han ikke godt kan prøve at udnytte. For et low sweep-in. Ikke så glad for de der slow lows. For et counterhit. Går efter væggen. Misser. Ikke noget frame advantage. Og frame advantage, der skal altså også lige være med en gang. Frame advantage, det er når... Det er når han har større sandsynlighed for at få den næste move ind. Okay. I forhold til den anden. Så han er i noget, der hedder plus frames. Det vil sige, at hvis vi laver noget, der tager 10 frames hver, og Brian han så er et plus 2, så kommer han ud 2 frames hurtigere. Okay, men nu så vi altså så lige, at Nino han tog altså en runde mere mod det, Mr. Moist. Yes, og Moist får et wallbound. Misser sin down den der. Misser sin punish. Rutiner. Punisher perfekt, tager ham til væggen.
Bagnen smider ham op i et taunt links op. Går efter low. Nice. Og der ser vi så Nino tage den første runde. Der ser vi Nino komme lidt ind i sin form igen. Og det er det, som I plejer at kende ham? Det er sådan, vi plejer at kende ham. Lad os se, om Mr. Moist går efter en ny King. Endnu en af hans utrolig gode spillere. Okay, altså grunden til, at han så tager en anden, fordi okay, så kunne han se, at han er måske ikke så god mod ham den anden, altså Nino med den. Så han prøver noget andet. Præcis, fordi at mange af Bakes, den karakter, han valgte før, launchers, det der starter juggles, er minus 14. Og hvis det er minus 14, så kan Brian få en garanteret launcher ind af sin egen, hvis han blokerer den. Okay. Fight! Går han efter King, det kommer garanteret til at blive masser af throwbreaking. King, han er en throw-karakter, Mark tager det. Okay, en throw-karakter. Er det, hvor han går hen og tager fat i ham og laver en form for move, i stedet for bare almindelig slag eller spark? Det er, hvor han griber fat i dem, og så laver et eller andet derfra. Okay. Og især King er kendt som the biggest thrower in the game. Okay, men han har også den der lidt wrestler-look. Det er lige præcis det, han er. Og det ser ud til at være i den grad effektivt. Det virker i hvert fald godt. Mark, han har også en disadvantage i den her bane her, fordi han har ikke nogen væg, han kan presse dem op af, som er Marks største force i spillet lige pt. Okay, men det er ikke kun Marks force, det var også altså Brian, som er den karakter, han spiller jeg mener selvfølgelig Brians force. Okay. For et counterhit for en juggle. En af dem kommer til at trykke start. Betyder altså, når en af dem kommer til at trykke start, er der så omkamp, eller kan man køre bare videre, hvis det ikke er så slemt? Eller? Hvis man taber, hvis man kommer til at trykke start, så giver man afkald på runden. Okay. Man kan komme til at gøre det, hvis man prøver at trykke replayet væk, når man tror, man er død for hurtigt. Nå, ja, okay. Men går kampen så stadig om, hvis man kommer til at bare lige at gøre det der til allersidst? Ja, du har tabt kampen. Ikke kampen, du har tabt runden. Okay. Så selvom vi ikke kan se det på skærmen, at han så har fået en runde den anden, så er det sådan, der i reglerne, ikke? Det er sådan, der i reglerne. Okay. Fik han så alligevel. 3-0. Mark ser ikke glad ud lige nu. Nej. Men Monika, han kan vise noget her i det næste spil her. Det tror jeg helt bestemt på, han kan. Han ved jo, det er nu, det gælder. Okay, han skifter nu. Han føler sig ikke så tryg ved Brian mere. Så tager han over Steve, som også er endnu en top-tier. Mark, han er meget glad for de der top-tiers der. Okay. Men kræver det mere af spillerne at spille de her top-tier heroes, eller hvordan er det? Ikke som en regel. Men lige i Brians tilfælde, der er det taunt der, som Mark er utrolig god til. Ja. Det kræver ufattelig timing og præcision. Okay. Fight! Lad os se, om han Steve kan tage den hjem i stedet for. Holder det pressure på. Finder sig ikke i nogen Kings gimmicks. Det ser ud til, at han i hvert fald har fundet en bedre måde at besejre King på. Ja, det kan du godt se ud til indtil nu, men kampen er stadig kort. Der kan ske alt, som du sagde før. Og throw. Okay. Og der ser vi altså 1-0 her i den her runde til Nino. Fight! Begynder at kunne se de der lows der igen. For et counterhit. Bound. Tager ham over til væggen. Misser. Okay. Misser sit okay option. Og en okay option. Okay, det er okizeme. Det bliver blandt andet også brugt i judo. Det er en betegnelse for, hvad du gør, når din opponent, din modstander, er nede på jorden. Fight! Okay. Og nu ser vi altså, hvis Nino tager den her runde hjem nu. Så er vi ude i 2-1 til Nino. Yes. Og så skal han vinde en gang mere. En runde mere. Og så har han stadig ikke en chance for Grand Finals. Okay. For sit counterhit. Bounder. Messer sin juggle-ender. Går efter okay igen. Han kan smage blodet nu, Nino. Ja, det kan han. Det ud til. Der fik han den garanteret. Challenger. Nu er det Mr. Moists sidste chance for at prøve at se, om han kan tage den ud i den final match. Ja, det bliver spændende. Man kan også se, at koncentrationsniveauet hos de to spillere, det er altså ikke småsager. Det er ufatteligt højt. Og hvis du har lagt mærke til det, så spiller de også begge to på sticks, som man gør over i Korea, hvor scenen den er allerstørst. Okay, men i sidste kamp, vi så, hvor det var D.K. Thompson mod Nino, der var det kun D.K. Thompson, der sad med sådan et pad der? Ja, stick, det tager enormt mange år at beherske. Okay. Det er ufatteligt svært. Men nu sidder altså Nino i den her omgang altså med et pad? Nej, han sidder igen med et stick. Det gør de begge to. Nå, gud, det kunne jeg ikke se heroverfra. Men ja, nu har han jo valgt en anden karakter her. Hvad kan du sige om ham, Law her? Marshall Law. Han er også kendt som upper mid-tier. Okay.
også højt op på tierlisten. Og der er ingen af os, der tror jeg har i hvert fald aldrig nogensinde set Mr. Moist spille lore før, så jeg tror, det er lidt et wildcard. Han får også møde for at se, om man kan tage den hjem. Okay, men det er måske også for at forvirre Ninino, så han ikke kan forvente, hvad han gør, eller hvad? Nej, det kan han ikke rigtig tillade sig mod Ninino, fordi at Ninino spiller nogenlunde regelmæssigt mod en af de bedre lore-spillere i Europa, så der er ikke så meget chance for, at det kommer til at virke. Så det er måske en lidt tvivlsom beslutning i virkeligheden? Og en utrolig tvivlsom beslutning i min mening. Okay. Men vi ser jo også her, at Ninino altså fører 1-0 i den her runde. Yes. Ja. Godt efter, okay. Ja. Round 3. Og nu kan det altså blive afgjort. Det kan det i hvert fald. Lad os se, hvor sulten han er. Han vil have den sejr. Misser sin juggle. In the throw break. Okay, nej. Steve, han er så ond, når han først får den ned på jorden. Det var det, jeg talte om med okay før. Han lader dig ikke stå op. Nej. Og der tog han den lige hjem. Og derved ser vi altså Ninino gå tilbage i Grand Finals. Og i sin gamle form. Det så sådan ud. Hold da op en omgang. Yes. Ja, men jeg tror også, at Ninino han har fået smilet lidt tilbage på læben, tror jeg. Og med det sagt, så skal vi jo faktisk videre til Grand Finals, hvor at det altså skal afgøres, hvem der skal sendes ned til Korea for at forsvare den danske ære i Tekken 6. Vi er her i DK4-studier, fordi vi skal have afviklet en grand finale i Tekken 6. Og ved min side her, der har jeg Christoffer. Hej Christoffer. Hej. Christoffer, du er jo også Tekken-spiller og har faktisk været med i den her turnering. Og kan du fortælle lidt om din vej i den her turnering? Min vej i den her turnering startede med, at jeg blev slået ud af ham, der spillede semifinalen i går. Okay. Og så har jeg ellers spillet mod en anden kammerat fra Jylland af, og så blev jeg slået ud af en tredje spiller ved navn Adnan. Okay, men jeg er super glad for, at du vil hjælpe mig lidt med at komme undervejs i den her turnering, så vi ligesom kan fortælle vores seere lidt, hvad det handler om, for det er du nemlig rigtig god til. Så jeg synes, vi skal videre. Vi skal se på, hvilke spillere vi har med at gøre, og vi starter her i venstre side med Ninino. Og han sidder jo der, og han er klar, og han ved godt, hvad det her handler om. De kan nemlig vinde en rejse til Korea, hvor de skal så konkurrere i verdensmesterskaberne. Det er det. Og på højre side, der har vi, hvis du vil præsentere. Der har vi DK Thomsen, som er ny til offline Tekken-scenen her i Danmark. Han kommer op fra Nordjylland af og spiller ellers kun online Tekken. Okay. Så det her det er hans første egentlige turnering, han er med til. Okay, men jeg har hørt lidt om, at ham Ninino her, han er altså en garvet herre. Han er en utrolig garvet herre og nemt en af de bedste spillere her i Danmark. Okay, jamen så synes jeg, at vi skal til at hoppe ind i spillet. Vi skal til at se noget player selection her. Og hvis du kan fortælle mig lidt om, hvad er det, de vælger her? Altså, de vælger selvfølgelig en mand, men kan du fortælle lidt om den? Ja. DK Thomsen vælger så Lily, fordi han føler sig mest tryg med hende, og nok er en af dem, han har spillet mest med. Og Ninino derimod er skiftet over til Steve, som ikke er hans main character, hvilket er Brian. Så det kan vise, at han er blevet lidt pressured ud af den i forhold til, hvor dårligt det er gået for hans Brian her i turneringen. Okay, men er det en karakter, han har haft succes med tidligere i turneringen? Det er det. Han vandt 3-1 over Mr. Moist i Losers Bracket semifinale. Okay. Men nu er de altså i gang, de to spillere her. Det er de, og Ninino lægger hårdt ud med okay, men Thomsen ser ud til at få de der launchers derude af hvad som helst. Wallsplat. Går efter max damage, no okay. Og det ser ud til, når man først er fanget op af den der væg, så står det skidt til. Ja, når du først er fanget op i et wallsplat, som når du splatter ud over væggen, så er du fanget. Okay. Og er der nogen måde at komme ud af det på? Der er ingen måde at komme ud af det på, medmindre din modstander laver en fejl eller er færdig med sin juggle. Okay, men nu så vi altså lige, at Ninino her, han tog første runde. Ja. Eller første omgang af første runde mod DK Thomsen. Han blev ramt af den gamle mormor igen, som er et low sweep, der burde være seeable on reaction. Okay, et gammelt mormor, det lyder jo lidt spas. Ja, det er bare noget, vi kalder det her i Tekken-scenen i DK. Jamen, hver scene har jo sine små særheder, så at sige. Det har vi helt sikkert. Lad os se. De spiller begge to safe. Ninino mister den. Ej, han tager den endelig. Presser han op ad væggen. Bliver forkert.
No whiff punish. Ej. Og nu står den rent faktisk 1-1. Og det kan man godt se, det var Ninino altså ikke helt tilfreds med. Det ramte ham hårdt. Der er meget mentalt pres på Ninino lige nu, fordi at han tabte til ham i winners bracket før, som så smed ham ned i losers bracket, og nu er det grand final om turen til Korea. Men så har Ninino kæmpet sig tilbage for at få en ordentlig omgang hævn. Det har han, og det her det er helt sikkert en personlig revenge match. Men det er jo også meget, der står på spil. Så utrolig meget. Ikke nok med æren om at være den bedste i Danmark. Det er også en tur til Korea for at kæmpe mod de bedste i verden. Og så ser vi altså, at Ninino er foran 2-1 i første runde. DK Thompson ser heller ikke så glad ud for det. Han ser ud til at få en launch ud af hvad som helst igen. Tager ham til væggen. Får sit bound. Går efter max damage. Ikke noget okay option. Ninino tager den med ro. Prøver at spille den safe. Presser ham op ad væggen. Punisher den gamle mormor. Man kan sige, det står egentlig meget lige den her runde mellem de to spillere, men nu... Okay. Ej. Bliver punished garanteret af DK Thompson. Og det skal jo lige siges, at nu kommer DK Thompson jo fra op. Altså han vandt jo i sin kamp i første omgang mod Ninino, hvilket faktisk vil sige, at DK Thompson han skal kun vinde 2 runder, hvorimod Ninino han skal faktisk vinde 3 for at tage sejren hjem nu. Præcis, det er en first to 5, og fordi at DK Thompson har beholdt sig selv i winners bracket hele tiden, så er han i plus 1 point. Yes. Så han har fået en gratis match, så at sige. Okay, da. Men det er jo... Men nu skal vi jo til runde nummer 2. Yes, det ser ud til, at Ninino han vil tage en ny karakter. Okay. Altså, kunne der være nogen speciel grund til, at han ikke følte, at han havde nok succes med ham Steve der? Altså, han havde jo succes med Steve, men jeg tvivler på, at han føler sig lige så komfortabel med Steve, som han gør med sin Brian. Okay, hans Brian, det er ligesom hans S i kortspillet, eller hvad? Det er det helt sikkert. Okay. Men nu prøver han så med wildcard Steve mod Lily. Går godt indtil videre. Men vi har også set DK Thompson spille en rigtig fornuftig Lily. Er det ligesom hans S, eller? Det er det i hvert fald helt sikkert blevet nu. Okay. Han var lidt i tvivl, da han kom her, men han har holdt sig til Lily hele vejen igennem, og det ser ud til at virke for ham. Jamen, så lad os se, hvad der sker. Får den launch igen. Tager ham til væggen. Bounce. Max damage igen. Går garanteret efter et low. Det ser jo ikke ud til at være en rigtig god start for Ninino her. Nej, han er hårdt presset op i den væg der. Får sit bound. Tager ham til den næste væg. Nej. DK Thompson går efter et greb. Han vil bare have den sidste skade væk. Men han går under. Det huer altså ikke Ninino, det her. Ja, jeg tror, han er mere presset, end han selv bryder sig om lige nu. Jeg kan sige, det er jo også svært, hvis han har været på toppen igennem længere tid, som du siger, og så der kommer en ny, der muligvis kan slå ham, så er det jo aldrig sjovt. Det er det i hvert fald ikke. Han prøver også at spille lidt mere defense, end han normalt gør, fordi han er bange for at blive ramt af de der random roll sweeps, som lige kommer med. Okay. Throwbreak fra DK Thompson. Punish. Færdig. Og nu går vi altså videre til runde 3, og her ser vi Ninino. Ninino starter ud hårdt med en counter hit juggle, tager ham til væggen og bounder. Nej, mister sin bound. Går efter low. Okay. Går efter den perfect. Får den hjem. Og det er altså at få en perfect, det er jo, hvor at modstanderen overhovedet ikke får et slag ind på dig i overhovedet ikke en. Og det er jo noget af en præstation, kan man sige. Det er det helt sikkert. Lad os se, om det har hjulpet lidt på hans selvtillid. Får sin counter hit launchen, tager ham til væggen. Og Christoffer, hvor er vi henne nu i det hele? Altså, hvor mange gange skal Ninino vinde? Han skal vinde 1 gang mere, altså en runde mere. Men hvis han gør det, så er DK Thompson ude. Hvis han vinder den næste match, så er DK Thompson ude. DK Thompson skal vinde 2 matches nu, og Ninino er kun 1 match tilbage fra at vinde det hele. Så der er meget på spil i den kommende match her. Der er meget på spil, og jeg tror, DK Thompson er meget presset efter de 2 sidste perfects i streg. Ja, det er jo noget, der ligesom ryger lidt af ens selvtillid af der. Ja, det gør det i hvert fald. Ja, men vi går videre til næste match her. Yes. Ninino holder sig så Steve. Det går godt. Ingen grund til at skifte. Nej, det har hun jo ligesom vist, at det kan han godt finde ud af. Og DK Thompson prøver at smide et wildcard ud. Anna Williams.
Okay, er det sådan, fordi nu føler han sig presset, så må han bare prøve et eller andet? Jeg tror godt, han kan se, at Ninino han har regnet hans lille ud, så nu vil han prøve sit wildcard, som så er Anna i det her tilfælde. Okay, lad os se, hvordan det går. 8-0 throw break. Nice punish fra Ninino. Holder presset. Ja. Og det er altså første omgang her til Ninino. Yes, og hvis Ninino vinder den her, så har han vundet æren af at være Danmarks bedste Tekken-spiller og en tur til Korea. Det er eddermame vildt. Ja, der er meget pres på dem lige nu. Kan se, det er DK Thomsen går efter det, vi kalder for en gammel mormor. Et langsomt low sweep, som der giver ham en full juggle, men han får ikke rigtig lov til det. Nå, comeback fra DK Thomsen. Han vil altså ikke helt ned og ligge, DK Thomsen. Han har stadig noget at byde på. Det har han. Lad os se, om han kan klare det. Det kunne han ikke. En runde mere til Ninino, og så har han vundet det hele. Det virker jo som om, at Ninino virkelig han vil vinde det her, men det er jeg sikker på, at DK Thomsen også vil. Det er jeg i hvert fald sikker på, at han vil. Men det er altså sidste. Det kan potentielt være sidste runde, det her. Ja, men nu skal DK Thomsen altså virkelig vise, hvad han kan. Han skal hive et stort S op i ærmet for at have en levende chance lige nu. Han er i lang. Og der tror jeg faktisk lige, og det var vi sendte lige Ninino til Korea. Og det ser jo også ud, som om han er rigtig glad nu, Ninino. Han rejser sig simpelthen allerede i glæde, selvom vi gerne vil have han sad ned. Men spillerne her, de går over og siger formodentlig pænt tak for kampen til hinanden. Og det er jo dejligt at se, at man godt kan være venner selv efter, at man er blevet sendt ud af konkurrencen. Men et stort tillykke til Ninino skal lyde herfra. Og vi vil jo glæde os til at se, hvad han kan udrette nede i Korea. Vi håber jo selvfølgelig på noget dansk sejr, som altid. Det gør vi i hvert fald. Og Ninino har virkelig gjort sig fortjent til det her, efter at kæmpe sig op fra lower bracket og det hele. Så et stort tillykke til Ninino skal lyde herfra.